I marts og april måned næste år spiller vi vores absolut største koncerter nogensinde. Vi har nemlig fået æren af at skulle spille vores filmkoncert her i Royal Arena i København og her i Boxen i Herning. Vores filmkoncert det er en blanding mellem en livekoncert og en film, hvor vores sange bliver foldet ud på sådan en kæmpe stor skærm bag ved os, mens vi spiller live. I filmkoncerten der skaber musikken og en film en samlet fortælling om mennesker og ophav, og ikke mindst det er alle vores sange, de er under af. Og jeg tænker, det her det må da være den største skærm, de nogensinde har haft af. Den er større, end hvad de nogensinde har set i Thy, i hvert fald. Det er helt sikkert. Men altså, prøv at høre, vi er mildest talt enormt stolte over at skulle spille vores filmkoncert i to af landets allerstørste arenaer i 25. Og vi lover, vi kommer til at lave nogle aftener, som er fyldt af alt, hvad vi indeholder og er lavet af. Ja, det er næsten ikke til at forstå, at vi skal spille her. Nej. Vi håber på to helt specielle aftener, og vi håber på, at I har lyst til at dele dem sammen med os. Ja, vi ses. House is on fire.